skal vi sgu afsted ud. Og første gang er det hele. Det skal vi i orden. Ja, det er utroligt, der må være skovtrolde her. Der er masser af skovtrolde. Du er fantastisk, ho. Så står konen og vinker. Den gravide kone. Tænk, at du forlader en gravid kone. Ja. Man kan spørge sig selv, hvorfor det. Ja, ej, den spinder som en misvar. Det gør den. Fantastisk. Han vinker til sin gravide kone. Ja, hun vinker ikke igen. Det kan man så også spørge om sig selv, om hvorfor. Ja. Det er måske meget godt, at der lige kommer 14 dages afbræk i Lapland der. Kan det være, at forholdet bliver meget bedre, når han kommer hjem igen? Det kan det tyde på, ja. Det kan det tyde. Nå, det bliver en fantastisk tur, og nu er vi på vej. Det er jo helt fantastisk. Sten i vandet, den er der mange af. Et lille idyllisk sted derovre. Og så vil jeg også efterhånden begynde at padle igen. Thank you.
så vi på vej hjem. Der er så mange kilometer, så jeg ikke engang ved at sige, hvor langt der er tilbage. Vi håber at kunne gøre det på 2 dage, hvis jeg gider at køre så langt, så vi kan komme hjem til vores respektive. Ja, så har vi jo fundet den perfekte parkeringsplads, hvor vi har overnattet. Det har været stille og rolig nat. Der har ikke været nogen forstyrrelser. Der er fred og ro herude i naturen.